fanden er det her? Er det at pisse på mig, eller hvad? Jeg giver dig lokalbogen. Hvad fanden skal jeg med den? Find telefonnummer i den. Til hvem? Prøv her. Det er jo ikke andet. Altså, hvad er det? Jeg kender ikke et menneske i den her bog. Hvornår fanden skulle jeg ringe til Janni Rolf? Måske ser hun godt ud. Skal jeg have billeder i? Hej. Hej, så. Hej. Så for i går. Ja, selv tak. Han er så sød herovre. Han er simpelthen så yndig. Hej. Jeg bliver fuldstændig rørt på øjnene. Han er så Han er ikke det. Skal ikke lige sætte deres forventninger for højt op. Han er ikke så køn. Hvad fanden snakker du om? Det er han da ikke. Du kan ikke stå og sige alt han ser grimt. Når han er fucking grim, så er han sgu da fucking grim. Det er han sgu da. Han er møggrim, han har rødt hår, det ligner lort. Så slet jeg skider med alt muligt. Du må da kraftedeme holde din kæft, når jeg taler. Det er bare en røv. Ulækkert. Jeg skal have en luderboende. Hvad skal du have, en luder? Ja. Hvad mener du med boende? Sisse, du har mødt hende. Det tror jeg ikke. Jo. Nej. Det var lidt. Fuck det. Hun er luder. Hun har været luder. Det kan du ikke. Det kan du simpelthen ikke. Du kan ikke have en luder boende. Det skider jeg på. Det kan du ikke. Du kan ikke styre det, mand. Det kan da godt. Det er der da ingen mand, der kan. Prøv at forestille dig, at lad os bare sige, Mia, hun siger, at jeg bliver nødt til at køre ned i tehandlen og arbejde, og der er lige på overtimer, og jeg kommer først om 3 timer. Godt. Så er der lige en lejlighed sammen med Sisse. Okay, hvad så laver jeg så? Hvad vil du? Du skal se en film. Hun sidder ved siden af sofaen, ikke? Så synes hun, du sin bukser stramme lidt, så hun lige knapper lidt op. Så sidder hun ved siden af dig, og sætter sine fødder ned under dine lår, ikke? Så jeg kan ikke lige nusse mine fødder, det er meget rart. Så siger jeg, det kan jeg da muligvis godt, ikke? Så begynder du at blive en lille smule tændt. Så hun luder, så giver hun direkte på dillerne og siger, hey, skal vi gøre noget ved det der? Så siger du, hvad mener du? Så siger hun, stik mig 500 kroner, så sutter jeg den af på dig. Hvad vil du så gøre? Så kigger du på klokken, og siger du, Mia kommer først om 2,5 timer. Kan jeg nå det? Det tror jeg godt, jeg kan. Har jeg 500 kroner? You bet. Og så er du i gang. Går du halvvejs ind i og får hovedet, og så siger du, fuck det, mand. Så flår du bukserne ind, og så knalder du ind over den sofa, som dig og Mia har købt på apoteket. Jeg er bange for, at Mias gynækolog er forelsket i hende. Hvad snakker du om? Min læge er jo også Mias læge. Og så siger jeg til ham, at jeg skal hilse fra Mia. Og så siger han, at jeg skal hilse igen. Og så viser det sig også, at han skal lave et gynækologisk tjek på hende. Jamen, hun er sgu da ikke, hun er sgu da ikke en mandlig læge til at give hende et kusetjek. Jo, hun har jo altid haft en mandlig læge. Jamen, det kan du sgu da ikke. Synes du ikke, det er mærkeligt? Vil du gerne have, at jeg stikker 2 fingre op i fissen på hende? Vil du gerne have det? Det gør de da heller ikke. De bruger da instrumenter og sådan noget. Hvad? Trompet? Gud gør det da ej. De bruger sgu da ikke. Ja, til noget af, der har sådan en anden nemt, og så... Vi skal da have fingrene ind først. Skal da ind og mærke alt muligt lort. Man skal da ikke have fingrene op i Mias Jo, og ind op i røven også og alt muligt. Det gør de da. Det er da et ganske normalt procedur. Det forstår jeg overhovedet ikke, Frank, at du ved det der. Det vil jeg da aldrig tillade mig, at åndssvag. Det foregår under ordnet forhold jo. Der er jo en klinikassistent til stede. Hvor er det fra? Fordi det var der, da jeg var deroppe. Nu må jeg altså holde op. Han er da ligesom alle os andre. Han synes, det er skide spændende. Han glæder sig et stort kryds i hans kalender. Nå, nu kommer Frank Hvams kæreste Mia. Det bliver sgu spændende. Ej, for helvede. Okay, hvad er der sket? Ja. Vi har brug for noget hjælp nu her. Lars har... må jeg sige voldtaget? Sin au pair-pige fra Thailand. Øj, kan du huske en thailandsk au pair? Jeg har ikke voldtaget Nå, en Lars. Hey, det har jeg ikke. Jeg prøver at høre, det har jeg ikke. Lige nu? Hvorfor kommer I her og fortæller mig det? Fordi jeg kan ikke være derhjemme. Jeg kan ikke være derhjemme, mand. Men jeg kan altså ikke være her. Jo, hvorfor gør I det? Men det kan da ikke Mia her. Jeg skal sgu da ikke sove op i jeres seng. Jeg kan da godt være her. Hvorfor kan I ikke sove hos dig? Det er sgu da ikke en i. Nu må du holde op. Nu stopper du. Hun er pisse sur. Hun er altid sur. Jeg synes vildt, det er en sorte pære, jeg har fået her. Jeg har sgu tit hjulpet dig med et eller andet. Så har jeg skaffet dig et job i Jylland eller et eller andet. Ja. Nu hjælper du. Det kan du godt. Er det en SOS? Det er en SOS med streg under og mayday og hele lortet. Hvis den tager pige ryger til pressen, eller til Tina, Det skal eller, ikke ud, Frank. så er han færdig. Lars skal op og sove, og det er lige nu. Okay. Han skal være klar i hovedet. Jeg har brug for ham i morgen. Du skal også op og sove. Du skal også være klar til morgen. Ikke et ord til Mia, ikke et ord til Iben, ikke et ord til nogen. Jeg kommer igen her kl. 9. Der banker jeg på 3 gange, så kommer jeg ind her. Jeg har 5.000 kroner i hånden, så vi 3 kører op til den her pige, får snakket med hende, sætter hende ned ved et bord, kom kaffe til os alle sammen, så lægger vi penge på bordet, måske penge, det er jeg ikke sikker på nu, og så siger jeg, det her det er Danmark. Unge dame. Ja. Sådan leger vi ikke med Lars Hørsholm. Du skal op og sove nu, Lars. Du skal være frisk. Jeg har brug for dig. Og Frank. Kasper, du kan da... Ja. Nu siger du nej til det menneske. Kasper, Frank. Jeg vil ikke forstyrre, men jeg vil bare lige... Jeg lovede at skaffe nogle klovnekostymer. Ej, det ser det sjovt ud. Er de ikke fine? Jo, var de fine. Ja. Og Nadia har også noget her. Hvor ser det godt ud. Ja. Jeg tror, det er rigtig godt. Jamen kom der ind. Jeg kan se, der er 2, Anne.
Jamen, jeg var i tvivl om farven, og jeg vidste ikke lige. Jeg tager den grønne. Præsentere mig selv ordentligt. Hej, Kasper. Hej. Anne, ja. Og hvad hedder du? Nadja. Nadja? Ja. Ej, et flot navn. Er du næbe til Frank? Ja. Kommer meget over Frank. Men jeg har ikke set dig før. Meget. Om jeg... Langt fra Las Vegas. Ja. Ej, det er lidt tid siden, ikke? Nå, okay, jamen næste gang, der vil jeg da lige så kolde over Frank på ruden. Det kunne være hyggeligt. Ja, det er da meget skægt, der. Kasper? Men jeg synes, du er utrolig flot bygget. Så det ser skægt ud, Frank, det der, I laver. Se, den er ikke god. Jo. Jeg har valgt den grønne. Ja, så kan jeg da hoppe i den røde, hvis der er. Så kan der være klovn også. Og hjælpe. Vil du være klovn? Vil det ikke være... Det tror jeg, vi alle sammen synes var hyggeligt. Jeg synes, det var nok, så. Hey, ja, jamen, det er lige mig med rød her. Ja. Jo. Ja, ikke så hygger vi lidt og klovner Det lidt. vil jeg glæde mig til. Er det rigtigt? Ja. Ej, hvor godt. Det vil være helt vildt skægt. Prøv lige at se os ved siden af en anden Frank her. Det er den dumme og den sjove klovn. Det er altså simpelthen for godt, det her. Vi siger bare tak, Nadja, og mig, vi er rigtig glade. Ja, men have det godt, ikke? Ja, det... Sådan der. Hej. Hej. Tror du, den dumme og den liderlige klovn? Det er meget sjovt at tænke på, at nu når Jarl er død, så er jeg jo egentlig den største der, ikke? Tænker du godt på, hvis nu, at man skulle vælge en præsident derhjemme, ikke? Mm. Altså, så var det jo for eksempel noget, jeg kunne stile mod så, som næste mål, ikke? Jo. Bortset fra, at der ikke er præsidentvalg i Danmark. Nej, men altså, jeg synes bare, jeg har White House potential, altså. Du har hvad, siger du? White House potential. Det betyder, at 95% af alle beslutninger, jeg træffer, de er rigtige. Det er White House potential. Og så kan der altså dertil gange det med karisma, ikke? Du har kørt Mias fod over. Jeg tror faktisk, hun forventer en form for undskyldning, hvis... Skal jeg sige undskyld til hende? Hvorfor skulle jeg sige undskyld til hende? Jamen, fordi du kørte hendes fod over. Jeg tror, hun var glad for en undskyldning. Jamen, jeg har ikke noget at gøre med vilje. Jeg har ikke undskyld for noget, jeg har ikke undskyld for noget, jeg har gjort med vilje. Hvis jeg havde sagt, Mia, kom med foden, og så kørte den over, så ville jeg gerne sige undskyld, hvis det ikke gjort ondt. Jamen, jeg snakker bare om sådan lidt udglattende undskyld. Altså, jeg synes, jeg skal undskylde hele tiden, selvom jeg ikke er skyldig i noget. Jamen, vi er også meget forskellige, os to. Altså, det gider jeg ikke, Frank. Altså, det er hendes egen skyld. Det er da hendes egen skyld, Ja, Frank. selvfølgelig er hendes egen skyld. Det Ikke, er men det du da. ved bare sådan lige for en undskyld. Nej, jeg gider ikke gøre noget bare for en ordens skyld. Jeg har stadig ikke helt forstået det for det der julemand. Men det er fordi adoptionsfolkene, de skal se mig sammen med børn. Men det er jo derfor, man adopterer, fordi man ikke kan få børn. Hvad fanden snakker de om? Ja, det er du også ret i. Men altså, så er der også noget andet, det er, at vi kommer lidt til at diskutere noget race på barnet. Ja, så jeg kommer til at sige til dem, at jeg hellere vil have en dreng fra Afrika. Eller et barn fra Afrika. Vil du det? Ja, end et barn fra Asien. Ej, men hold nu op. Altså, tænk dig nu om. Kig nu lige på Afrika. Det kører helvede til. De laver jo ikke noget. Så kig på Thailand og alle de lande der, Filippinerne. Der er fremdrift, mand. Du skal da have et barn, der kan hjælpe dig med ting. Du har ikke en bomuldsmark ude bag i haven. Jeg tror, jeg siger til hende, så tager vi laden. Ej, Frank, hold nu op. Om det gør jeg. Nej. Stop. Hun kunne forstå det. Nej. Jo, prøv lige, jeg har bare knaldet. Der er jo ikke nogen følelse i det. Hvis hun opdager, at du har knaldet ved siden af, så ryger du ud. Og så bliver du en tøsdreng, og så fortæller du, jamen jeg er ikke den eneste, der har gjort det. Kasper har også gjort det. Så ryger jeg ud. Så bliver jeg en tøsdreng. Så hiver jeg Gindberg, Hjortshøj, Karøj, hele flokken med ind, ikke? Dansk showbiz står og falder simpelthen med mig, kan jeg regne ud. Der går 8 dage nu, hvor du har det af helvede til. Der er 8 dage, hvor du er skide bange og paranoid. Hold dig tæt til mig. Jeg hjælper dig hele vejen igennem. Og bare benægt. Okay. Slap nu af, mand. Jeg har jo styr på det, ikke? Altså, men jeg har altså også noget andet at tænke på, ikke? Og jeg har masser af ting i mit liv, jeg skal koncentrere mig om. Jeg kan ikke bruge al min energi på dig.